Ja, vi skal høre Guds ord. Det har jeg glædet mig til, at få lov til at bære det frem. For jer er det ord, som er levende og virksomt, skarpere end noget tvækket svær. Vi skal bede sammen. Far i himlen, vi beder dig om, at du vil komme her og være hos os nu. Vi beder om, at du vil trænge igennem vores hårde skal og gøre vores hjerte blødt, gør det modtageligt for dig. Lad os se dig, Jesus, alene som vores frelser, vores herre og vores Gud. Vi beder om, du vil sænke din fred i vores hjerter, mens vi skal lytte til dit ord. I Jesu navn. Amen. Ja, jeg har også ligget her på pladsen og nyt mørkholdt den sidste uge her. Nu står der her Sten Søvndal. Jeg er præst i Grindsted, bare lige sådan I ved det alle sammen. Og jeg har også været sammen med nogle skønne Grindsted-folk i ugens løb. Og nu skal vi ud fra ugens tema, min fader, eller min far og min herre, så skal vi zoome ind på det her emne. Vidste I ikke, at jeg bør være hos min far? Og jeg tænker, at det er et godt ord at gå hjem på, og jeg håber, at vi kan spejle os i det, også når vi kommer hjem herfra. Vidste I ikke, at jeg bør være hos min far? Det her tema med min far, det er noget påvirket af, at jeg lige har mistet min egen far for 2 uger siden. Og der var en op og bringe et vidnesbyrd for et par dage siden, som passer fuldstændig på det, jeg oplevede for 2 uger siden. Det skete meget pludselig. Og vi blev kastet ind i en stor sorg, der selvfølgelig stadig hviler over os i en form for choktilstand, erkendelsesfase. Og derfor har jeg også et meget personligt forhold til de ord, som jeg havde valgt jo længe før han døde. Vidste ikke, at jeg bør være hos min far. Jeg har spejlet dem i min egen sorg, som for eksempel da jeg dagen efter sad ved min far og dels jo ønskede at være hos ham, men også mærkede den kæmpe store adskillelse, som døden er. Jeg kunne ikke længere, selvom jeg så gerne ville være hos ham. Og nu har vi været på Mørkhold lige nu, og i aften så er det sidste møde. Og så i morgen, der kommer Mercy Man og Grace Girl ikke længere inviteret til børnemøde. Der er heller ingen juniormøde. Der er ingen bibeltime her i teltet. Tværtimod, så skal det hele pakke sammen, og det hele slutter. Og vi har alle sammen hørt noget godt, tror jeg, i løbet af ugen. Vi har haft lovsangsfest sammen med MTC. Vi har sikkert også fået nogle gode snakke. Vi har hørt om Jesus. Og sikkert også noget, som vi ikke har hørt før, noget vi ikke vidste i forvejen. Måske har vi også grædt nogle tårer i løbet af ugen. Som barn kan man have fået en skramme, eller været uenig med nogen. Og for os andre kan det nok mere være indeni, vi har noget indeni, der går ondt, en krise, vi går igennem, en sygdom eller noget andet. Måske er det største sket for nogen af os. Du er kommet til tro på Jesus. Du kom måske til Mørkhold med en skepsis eller en interesse omkring Jesus. Og så har du hørt evangeliet, og nu tror du på, ja, han er min frelser. Han er min far, min herre. Uanset hvad, så har vi været i et stærkt kristen fællesskab med Jesus i centrum. Jesus som min herre, Gud som min far. Måske vidste nogen af jer, at Jesus også har været på Mørkholdt. Han har i hvert fald været i noget, der ligner, også da han var her på jorden. Vi skal høre fra Lukas evangelie, kapitel 2. Den første linje, vi skal høre, det er det her. Hvert år tog Jesu forældre til Jerusalem til påskefesten. Påskefesten tog en uge, og Jesu forældre tog ligesom mange, mange andre afsted. Hvert år til Jerusalem, til templet. Ligesom mange af os, måske hvert år, tager en uge afsted på Mørkholdt. Det var en slags bibelcamping for alle, der foregik der i Jerusalem. Hele familien var med. Man deltog i det religiøse liv omkring templet, og det har været en stor oplevelse
hver gang. Og Jesus var også med, sammen med sin familie. Der står nemlig, også da han var blevet 12 år, drog de derop, som det var skik ved festen. Måske er der nogen af jer, der har 12-årige. Måske er der... der er ikke en 12-årig her i teltet, tror jeg ikke. Cirka. Måske. Der er nogen, der har nogle 12-årige. Grunden til, det nævnes, at Jesus var 12 år, var nok, at der i templet er sket noget, der svarer til vores konfirmation. Jesus har for første gang været op i templet og læse op af Toraen, som jødiske drenge stadig gør der omkring den alder. Vi var en god flok afsted til Israel fra Grindsted og omegn for nogle år siden, og der så vi sådan en situation her. En meget festlig anledning, hvor hele familien er samlet, og den 12-13-årige skal læse op af Toraen, af rullen op ved templet. Og den stolte mor, Maria, har lyttet, været stolt. Ligesom vi er stolte, når vores børn kommer op på scenen, synger eller viser noget. Men der sker noget underligt ved den her situation i Jerusalem. Og nu læser vi. Da påskedagene var omme, og de skulle hjem, blev drengen Jesus i Jerusalem, uden at hans forældre vidste det. I den tro, at han var i rejsefølget, kom de en dags rejse frem og ledte efter ham blandt familie og bekendte. Da de ikke fandt ham, vendte de tilbage til Jerusalem for at lede efter ham der. Og efter 3 dage fandt de ham i templet, hvor han sad midt blandt lærerne, lyttede til dem og stillede dem spørgsmål. Alle, der hørte det, undrede sig meget over hans indsigt og de svar, han gav. Da forældrene fik øje på ham, blev de slået af forundring, og hans mor sagde til ham, barn, hvorfor gjorde du sådan mod os? Din far og jeg har ledt efter dig og været ængstelige. Men han sagde til dem, hvorfor ledte I efter mig? Vidste I ikke, at jeg bør være hos min far? Men de forstod ikke, hvad han sagde til dem. Så fulgte han med dem tilbage til Nazareth, og han var lydig mod dem. Nu er det sidste aften, og det store spørgsmål er, hvordan får vi Jesus med hjem? Hvordan får vi Jesus med? Og jeg siger det ikke bare for sjov, ud fra teksten her. Det er jo ikke nogen selvfølge, at Jesus kommer med hjem. I hverdagen derhjemme, hvor er Jesus så? Ja, det er faktisk ikke nogen selvfølge, selvom man er præst, at Jesus er med i hverdagen. Det er der måske nogen, der tror. Men jeg kan tit undre mig over, at jeg ikke bruger mere tid i bøn, og ikke henter mere kraft hos Jesus, end jeg gør. Hvorfor tror jeg igen og igen, at jeg kan klare alting selv? Og så tænker jeg på jer, mange af jer, der har et arbejde, som på papiret, og ifølge nogles fejlagtige opfattelse, er mindre helligt. Og det er fejlagtigt, for det er det ikke. At passe køer, eller være lærer, eller passe sit arbejde, hvad man nu har, leve i sin familie, opdrage børn, eller gå i skole, det er en gudstjeneste for Gud. Også selvom vi ikke tænker på ham, men tænker på vores arbejde. Men jeg har det altså tit sådan, hvorfor henter jeg ikke mere kraft hos Jesus? Tænk, hvis vi kører hjem i morgen, og Jesus bliver på Mørkholdt. Så kan vi komme tilbage næste år og besøge ham igen. Er det sådan, vores liv med Jesus skal være? Det kan vi jo tænke over, hvad jeg siger. Hvordan får vi Jesus med hjem? Vi skal have Jesus med hjem, ikke sandt? Det tror jeg, vi er enige om. Vi skal have Jesus med hjem. Og vi vil prøve at leve os ind i her, hvilken Jesus er det, vi skal have med hjem? Og det er jo, hvad evangelierne handler om. Hvad er det for en Jesus? Hvem er han? Hvad kan vi sige om ham? Og det første, vi skal høre om Jesus, det handler om, hvem han er. Og det har vi hørt noget om her. Jeg tror, mange af os har prøvet situationen med at mangle et barn. Og vi kan godt forestille os, tror jeg, vi forældre, Marias og Josefs desperation. De når en dag frem, rejser en dag tilbage, og så ved jeg ikke helt, om de leder en dag mere eller 3 dage mere. Men i hvert fald, så går der lang tid. Det er faktisk ligegyldigt, hvor lang tid det går. For vi kan bare tænke på, hvad der sker, hvis vores
barn er væk i en halv time. Her taler vi om flere dage. I denne tekst har vi et første vink om, at Jesus er et ganske særligt barn. Udover ved fødslen, hvor der skete underfulde ting. Men så er det den eneste beretning, vi har fra der omkring fødslen og så indtil Jesus er 30 år. Det er den her, da Jesus var 12 år. Og Jesus sad i templet og udspurgte lærerne. Og lad os lige forestille os den situation. Hvor længe ville det gå, hvis dit 12-årige barn var blevet væk i København, og du kom tilbage og ledte efter ham eller hende? Hvor længe ville det så gå egentlig, før du ville gå ind og tjekke domkirken? Jeg tror godt, der kunne gå noget mere end 3 dage, hvis det var mine børn. Jesus, han var noget særligt, og de undrede sig over ham. Hans indsigt, hans svar. Han ville være hos sin far. Ikke Josef, men sin far i himlen hos Gud. Og det svimler lidt for os, hvis vi tænker hele virkeligheden bag det her igennem. For Jesus er Gud. Og derfor har han også en prioritering, der siger Gud først. Gud over alt andet. Han skal være hos sin far. Så det er det første blik, vi skal have af Jesus i dag. Se ham for dig som 12-årig. Gud selv, der udspørger samtaler, præster og lærere, og han belærer dem. Så kan du sige, jamen jeg vidste da godt, at Jesus er Gud. Og så er det helt enkelt spørgsmål, som jeg i hvert fald stiller mig selv. Hvorfor lever jeg så, som om jeg selv er Gud, så tit? Hvis det er Jesus, der er Gud. Allerede som 12-årig, så har Jesus sat os til væs. Og det siger noget om forholdet mellem ham og os. Og det forhold får vi hele tiden byttet rundt på. Bodil var noget inde på det i en bibeltime. For forholdet sat på plads her mellem Jesus og dig. Allerede som 12-årig, så har han overhalet dig. Og nu er vi jo noget længere op i årene. Så Jesus, han er noget helt specielt. Der sker en meget interessant bevægelse i evangelierne. Som 12-årige hører vi, at Jesus vil være hos Gud. Senere i evangelierne, så samler Jesus sine disciple. Det er ikke præster eller lærere, det er fiskere, det er toldere, det er tvivlere, fornægtere og forrædere. Han samler dem hos sig. I Markus evangeliet, der læser vi, at Jesus valgte 12, som han kaldte apostle. Og så skal vi prøve at høre, hvad der står. For at de skulle være sammen med ham, og for at han kunne sende dem ud for at prædike og have magt til at uddrive dæmoner. Der står først, at de skulle være sammen med Jesus. Og dernæst, hvad de skulle gøre. Er det også den rækkefølge, du har i forhold til Jesus? Før du gør noget, før du evangeliserer eller vidner, eller hvad du gør, så er du for at være sammen med Jesus. Det var det, Jesus sagde om de 12. De skulle være sammen med ham, og så skulle de sendes ud. Og det er altså det er det andet blik, vi skal have i Jesus her. Han kæmper for at knytte os sammen med ham, og knytte os sammen med Gud. Jesus siger i Johannes kapitel 14, og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Så det er Jesu store mål. Når du ser Jesus for dig, så er han altså en, der kæmper for, at du skal være sammen med ham, og du skal være sammen med Jesu far, sammen med Gud. Nu og i al evighed. I evigheden være på den plads, som Jesus har gjort klar for os. Og ikke udenfor, ikke ude i mørket, hvor der er fortabelse, hvor der er gråd og tænderskærne. Det er Jesu opgave, som han færdiggjorde på korset. Jeg forstår godt, hvis du er ængstelig for, om du får Jesus med hjem fra Mørkholdet. Om du kan bevare de gode prioriteringer, du har fået her sikkert. Bibellæsning. Bønden, fællesskabet, den tætte kontakt med Jesus, som
vi har haft her, som man får, når man går her til møder og er sammen i det kristne fællesskab. Og jeg synes, du skal arbejde på det. Prøve på det. Vi har måske fået smag for, at det er godt at være der, hvor Jesus er. Det er godt at være sammen med andre kristne. Jo tættere, desto bedre. Arbejde for det. Men jeg kan næsten med garanti sige, at du kommer ikke så tæt på, som du gerne ville. Alene af den grund er det godt at komme afsted hvert år for at få tanket op. Men indimellem, der har du også chancen til gudstjeneste om søndagen, i missionshuset til møde eller andre steder. Ligesom Jesus var til fest hver år, til påskefest en gang om året, men på sabbaten var til gudstjeneste i synagogen. Jeg tror altid, sådan jeg i hvert fald oplevede det i mit snart 50-årige liv, at det vil være en kamp at fastholde Jesus klart for vores syndige hjerte. Sandheden om os er jo faktisk, at vi inderst inde slet ikke ønsker fællesskab med Jesus. At vi er på flugt væk fra Jesus. Evangeliet er, at Jesus har kæmpet for os, for at knytte os til sig. Han kæmper stadig for at vinde os tilbage. At tro på Jesus er at blive standset i flugten, læste jeg engang i en bog af præsten Rudolf Arndt. At tro på Jesus, det er at blive standset i flugten væk fra Gud. Og så blive tilgivet. Og høre det ord her, at uanset hvad jeg har gjort, uanset hvordan mit liv har formet sig, så vil Gud tilgive al synd. Det er evangeliet. Og der, jeg håber virkelig, at du vil kunne bruge den tanke her, at Jesus kæmper for at holde os sammen med sig. Det vil være enormt let for mig eller andre at give sådan en 10-trins vejledning for at holde Jesus fast for dig. Jeg har faktisk også allerede nævnt et par stykker af dem, af de vigtigste måske. Men samtidig siger min erfaring mere og mere, at det hjælper os faktisk ikke så meget med sådan en køreplan, en vejledning. Du skal bare gøre sådan og sådan, så lykkes det hele. Nej, hvilen i evangeliet kommer først og fremmest af at se, hvordan Jesus arbejder. Prøv at holde øje med Jesus, i stedet for at holde øje med dig selv. Hold øje med, hvordan Jesus arbejder, hvordan han prioriterer, hvordan han har givet sit liv for at knytte os sammen med sig. Jo mere vi fokuserer på det, jo mere hviler vi i evangeliet. Jesus vil være sammen med Gud. Og så råber han på korset. Min Gud, hvorfor har du forladt mig? Jeg har tænkt over det. Man kan overveje, hvorfor råber Jesus ikke far? For det var det, han sagde i teksten her. Jeg vidste ikke, at jeg ville være hos min far. Men Jesus råber ikke far. Nej. På korset var Jesus ikke længere hos far, for han havde forladt ham. Måske er det derfor, Jesus råber, min Gud, min Gud. Faderforholdet er brudt. Ikke fordi faderen var død, men fordi han slap sin enbårne søn for vores skyld. Det er altså det andet blik af Jesus, vi skal have med. Det er hans kamp for os på korset. Også ved opstandelsen og himmelfarten. Vidste I ikke, at jeg bør være hos min far? Det har jo en særlig betydning, helt speciel betydning, når Jesus nu bliver usynlig for disciplerne, og nu sidder ved faderens højre hånd. Nu er Jesus hos far. Det synes jeg er godt at tænke på. Jeg glæder mig også til at være hos far, min egen far engang. Men Jesus er ved faderens højre hånd. Det tredje blik, og sidste af Jesus her, det kommer fra nadveren. Fordi da Jesus har delt brødet ud, og senere skænker vinen til disciplerne, så siger han begge gange, gør dette til min ihukommelse. Og i vores oversættelse af Bibelen, der er det blevet til, gør dette til ihukommelse af mig. Det er en stor fejl. Og dermed flytter det fokus fra Jesus til os, til at vi husker på Jesus, og ikke på, at han husker på os.
Så hvis præsten siger det, så ret ham. Gør dette til min ihukommelse. I nadveren, der svimler det for os. For det er som om, det er som om Jesus siger, han siger, ikke nu vidste I ikke, at jeg bør være hos min far, men vidste I ikke, at I bør være hos mig. Og sådan, så samler han alle sine disciple med ind i den her, vidste I ikke, at vi alle sammen bør være sammen. Det er det, der sker i nadveren. Vidste I ikke det? Evangeliet er, at Jesus husker på os og stadfester sin pagt ved nadveren. Og der findes ikke noget tydeligere tegn på Guds nåde end det. Du har det også ved røveren på korset. Vi delte det faktisk lige herude til bedemødet, hvor røveren på korset siger til Jesus, han siger jo ikke, Jesus, jeg skal nok huske på dig, når alt det her det er overstået. Så sørger jeg for, at vi stadigvæk er sammen. Nej, han siger til Jesus, husk på mig, når du kommer i dit rige. Eller, ihukom mig, når du kommer i dit rige. Og Jesus siger, sandelig siger jeg dig, i dag skal du være med mig i paradis. Så, det er det tredje blik af Jesus. Det er Jesus, der husker på os. Og med de tre blikke på ham, der vil vi også slippe den 12-årige Jesus og sende hinanden hjem fra templet. Sende hinanden hjem fra ugens fest. Hjem til hverdagen. Og får vi Jesus med hjem? Hvis du kommer afsted uden ham, så vend om og find ham. Søg ham, indtil du finder ham. Eller endnu bedre, tag ikke hjem, uden at du har ham med. Tag en samtale med en anden kristen. Hvis du har brug for det, bed ham ind i dit liv. Jesus siger jo, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Eller vi kan sige, vidste I ikke, at I bør være hos mig? Det er Jesu vision for hver eneste af os. Så lad os bygge på den. Og lad os bede sammen. Kære Jesus, vi takker dig for det blik, vi har fået på dig. Og tak, fordi der er liv i et blik på dig. Og vi takker dig, fordi at du var hos din far, og at du gjorde det, du gjorde, mens du var her på jorden. Og at du igen er taget tilbage og sidder ved faderens højre hånd, men at du kæmper for os. Kæmper for at knytte os fast til dig. Og vi beder om, at når vi tager herfra, at så er du med i vores hjerter med din tilgivelse og fred og din kærlighed. Vi takker dig for nåden og for evangeliet og beder dig om, du vil give os at hvile der. Amen.